Dagen inden du henter din trailer, der er der lige et par få ting, du kan gøre klar inden. Og det er blandt andet, at du kan fjerne alt, hvad der står på fliserne, krukker og bænke osv. Så er det også vigtigt, at du lige får faret over, så du får fjernet sten og snavs. Og den sidste del, det er, at du lige kan skære græskanterne, så du ikke har noget græs, der ligger ind over fliserne. Ja, så har vi lige været op og hente traileren, og nu skal vi ellers prøve at komme i gang. Jeg har stillet traileren ude på gaden, så den ikke står i vejen, når jeg skal i gang med at rense. Og nu vil jeg lige vise jer, hvordan vi sætter op og kommer hurtigt i gang. Det jeg egentlig gerne lige vil vise her, det er, at det vi har fat i, det er lidt af en plug and play løsning. Og der vil jeg lige hurtigt illustrere, hvor hurtigt det går, fra at jeg har tilsluttet både vand og starter maskinen, til jeg egentlig er i gang og renser den første kvadratmeter. Så prøv at se med en gang her. Så er jeg sat vand til, og så starter jeg maskinen. Jeg ruller lige hurtigt noget slange ud, så jeg har plads til at arbejde. Sætter sugeren det rigtige sted. Vi har lavet et super smart system til at kunne montere overfladevaskeren og efterfølgende lanse. Og det har vi gjort ved hjælp af et kliksystem. Så her tager du bare dit rensehåndtag og sætter på, og så tager du panen tilbage, og så klikker den ind. Og så er du sådan set klar til at rense. Når du så har renset fliserne, så skal du til at have renset kanterne. Og der er det så, at du gerne vil have lansen. Så der tager du panen tilbage, tager den af. Så tager jeg altså denne her lanse og sætter på, og der sætter jeg den igen på, klik, og panen tilbage og på, og så er jeg klar. Herefter så har vi så håndtaget, hvor jeg kan justere trykket, og det er lidt i forhold til om hvor jeg vil rense hen, om det er på selve facaden, eller om jeg vil have snavset væk. Og hvis jeg vil have snavset væk, så er det altså lidt op på trykket, og over på facaden, så kører jeg altså helt ned på trykket. Ja, så er vi altså ved at være klar til at gå i gang med at rense. Og til det, der har jeg taget et eksempel for en indkørsel, og lige prøvet at demonstrere lidt, hvad der er godt lige at gøre, inden man går i gang. Det første, det er selve vandslangen. Der har jeg valgt lige at køre den op langs hækken, mest fordi, så er den ikke i vejen for mig, når jeg går i gang med at rense. Så har jeg foldet hele renselansen ud, sådan så at jeg starter længst væk, og så sørger jeg hele tiden for at rense derfra og ud, hvor jeg skal slutte af. På den måde så ved jeg hele tiden, at jeg har nok slange, så der ikke er noget, der irriterer mig, når jeg skal i gang. Derudover så vil jeg starte med lige at rense det areal, der er nede langs drænet. Og det er på grund af, at det kan være, at der er en tendens til, at drænet det vil blive fyldt op på et tidspunkt. Og så er det altså vigtigt, at jeg lige har fået renset der, fordi ellers kan jeg næsten ikke se, hvor jeg er nået til. Og I kan se ved den her indkørsel, der går vandet altså ned mod drænet. Og det er det, der er en af de vigtigste teknikker, det er altid at rense der, hvor vandet det slutter af. Altså der, hvor det ligger så. Inden jeg går helt i gang med at rense bare hele arealet, så starter jeg lige med at rense ud langs siderne, altså kanterne. Fordi når jeg har renset kanterne, jamen så har jeg et overlap at kunne gå hen til hver gang jeg renser. Og på den måde så er jeg hele tiden sikret, at jeg får hele arealet med.